nem me quentei que papai faz, mas eu não sou.
de står inde i feltet. Fire Vestjyllands spillere håber på, at det har lagt ind. Det kommer så derfra. Hav Fæder med central. Festersen kommer også til. Fire mænd er sigt efter. Thiago nedlagt frispark til den lille brasilianer. Men op i luften og ikke ind mod målet, som Thomas Mikkelsen var kommet skævt ud af. Ja, der kommer de faktisk 3-2. Randers på bæreste stolpe. Thiago lykkes med sin dribling og i to omgange klar hånd på bolden. Ja, kæmpe fra finger i anden omgang efter, at Thiago ellers havde fået rundet. Duen op mod Thiago, der kommer på den rigtige side der. Thiago træk ind i banen, fester sig ind.